Welcome to this post-match press conference. With us, we have our national team coach, Kasper Hjulmand, and our striker and goal scorer, Kasper Dolberg. A short statement from the coach, and then we answer questions. When asked in English, we answer in English. And no, it's probably dansk, så svarer vi på dansk. Yeah, Kasper. Thank you very much. Good evening. What a great night in Parken. Big thank you for all the support we get from the stadium and from the population. It's unbelievable how much energy it gives us. I think we played a very, very good match with high quality. A lot of things that we wanted to do in this match gave us some very good answers. We're playing against a top team. It's unbelievable quality they have all around the pitch, but I think we gave them a lot of problems with the way we played and with the quality of the players they delivered. We are happy with the performance. We're happy with the win. The only thing that we're not happy with is that if we couldn't convert one of the defeats to Croatia with a draw, then everything would have been perfect tonight. But tonight was a great night. Now we can look forward and look forward for the World Cup. And thank you very much to all the fans again. And the stadium was unbelievable. Thank you. Ja, vi tager dem på dansk. Mads, og så Mikkel bagefter. Første spørgsmål til dig, Kasper, så til Dolberg bagefter. Kasper, kan du ikke prøve at sætte nogle ord på Christian Eriksen? Altså, det virker ikke som om, den mand har været bedre, end han er nu. Han spiller med ro, overblik, overskud. Hvad er det, der gør, at han er så fantastisk nu, bare syv måneder efter han gjorde comeback? Altså, jeg synes jo altid, at Christian har været en fantastisk spiller. Jeg synes, man ser, det er typisk, når man ser sådan en type spiller som Christian, som har så gode ben, og kan holde til det, det har jeg jo sagt hele tiden, jeg tror det bedste er foran ham. Det er ingen alder, den måde han, det der er, den alder han har nu, er det han har foran sig. Han bruger alt den kløgt, alt den ro, alt den teknik, alt den erfaring han har, til at få så meget ro i kroppen, at han kan ikke blive stresset på en fodboldbane. Og så ved jeg ikke, om der er noget i det, der skete, men altså, han er positiv, han er afklaret. Han er, ja, afklaret er det bedste ord, synes jeg egentlig. Og jeg synes, han spiller med et enormt overskud, både United også. Vi kan mærke det her hos os til træning og til kampene. Han er, og uden for banen er han fyldt af humør og positivisme og nyder at spille fodbold. Så jeg synes, der han oser af spilleglæde, og det er en fornøjelse at se ham spille fodbold. Det er et privileg at se ham spille. Dolberg, det var et halvt år siden, du senest scorede. Hvor stor betydning tror du, det får for dig frem mod VM, at du nu endelig fik hul på bylden? Jamen selvfølgelig betyder det meget for mig. Altså, som du siger, er det noget tid siden, så det var rigtig, rigtig rart. Og i sådan en kulisse som i dag, det er jo noget, man kommer til at huske. Selvfølgelig er det det. Det var kæmpe stort. Jeg synes, det er det fedeste, der er at spille herinde i Parken. Så at få scoret oven i det er jeg rigtig glad for. Mikkel, værsgo. Hjulmand, hvad gør det sådan for helhedsindtrykket, at i løbet af så er helt støbt en indsats, og så får jeg alligevel ikke helt den bonus, som jeg havde håbet på, så hele taget nok var sprunget af? Ja, men det kan ikke tage følelsen af, at det var vigtigt for os at levere endnu en toppræstation mod et topmandskab, og det er sådan set det vigtigste, og det er klart, at det er irriterende. Altså, man kigger tilbage, det er irriterende, de der to Kroatien-kampe, som lige så godt kunne have været uafgjort, bare en af dem, ikke? Så havde pengene. Som er det allervigtigste i år. Det er det. Dolberg, skulle du ud og vise noget særligt, fordi du var mod Frankrig, og du lige kommer fra et fransk ophold, der pludselig sluttede også lidt kedeligt? Jo, altså jeg havde
har da rigtig meget lyst til at slå dem i hvert fald. Det vil jeg gerne indrømme. Kort svar. In the far back, please. Martin, AFP. So, Kasper, what do you take? Just one of us. Yes, Hjulmand. What do you take away from this match, and how does it put you the feeling right now? I think we take a lot of things with us in this match. So we played the system, we played the way we played, with the. The analysis we have made, where I always say there's always space to pass the ball. There's always space, no matter who we meet and what the formation is, there's always space. And I think we did it right. Against this formation, defensively, you are a little bit worried about their wing backs and the width in our defense. We were talking a lot about the way we defended in the box, and I think the way we defended that part was great, but it also gave us that superiority places on the pitch that we have been trained to do, and it gives us a good feeling that we can still switch systems. The players know what we want to do, and I think we're in a good position for the World Cup because we don't have any period to get ready to that. It's only very few training sessions, and I think we are exactly where we should be. And hopefully it's our advantage, the short preparation, because I think we are in a good position. Now it's all about crossing my fingers and hoping that the players are doing well and are fit and ready to go in November. Spørgsmål til Hjulmand. Kasper, hvordan balancerede du det her med at både gå efter sejren, måske en gruppesejr, kontra at vi møder dem igen om 2 måneder? Har du nogen æsser tilbage i ærmerne, eller kender håndene hinanden så godt nu, at det er umuligt? Nej, nu har jeg slået den på 2 forskellige måder. Og det var egentlig det, som var vigtigt for mig at prøve af. Også med de typer og lidt forskellige typer i de 2 kampe og forskellige måder at gøre det på. Og igen i dag spiller vi 2 systemer. Vi skiftede bare modsat, end vi gjorde sidst. Så det var vigtigt for mig lige at få set de der ting. Så det var den ene ting, og den anden ting er de spillere, som jeg også sagde, var vigtigt for mig at måske kunne hjælpe i gang, som Dolberg blandt andet her. Altså, jeg synes, han har set god ud til træningerne, og der var andre spillere også, som jo vi kunne hjælpe med, som er vigtige for os. Så jeg synes, vi fik set det, vi skulle, men jeg tror, det er svært for modstanderen at vide, hvordan starter vi kampen, og hvad er det for nogle skift, fordi vi kan komme på forskellige måder. Sebastian, værsgo. Yeah. Also Carl bagefter. Last 2 or 3 questions, please, Mark. Et spørgsmål til dig, Hjulmand. Kan du ikke prøve at sætte lidt på ord på sådan en udvikling i kampen? Hvordan gik I fra at være trykket godt tilbage i første halvdel af første halvleg til så at faktisk at dominere anden halvdel af første halvleg og være godt med i hele kampen? Jeg ved ikke, om jeg synes, det er rigtigt, at vi har trykket helt tilbage i den første halvdel, men i perioder, ja. Og det er lidt forventeligt, at der kan komme sådan nogle lidt længere perioder, hvor man bliver nødt til, fordi hvis du bare går på, hvis du bare presser højt, så spiller det ind imellem linjerne, og det er det, de går og venter på. Det er, at man spiller lidt, og hvis I ser kampen mod Østrig, hvor de kreerer sådan 10-12 chancer på at spille foran, og så bliver man lidt lukket frem, som østrigerne ofte gør, lige pludselig så eksploderer de ind i holdet, og der bliver man nødt til at være tålmodig og lukke til, og det kan godt tage lidt tid, at komme ud af, og så synes jeg, at vi kommer ud af det og kommer ud af det pres, og så er det os, der ligesom sætter os på det, og der er altid plads at spille i, og mod et hold som Frankrig, som ikke er det mest intensive i presspillet, så kan vi finde, hvis vi ellers har gode positioner, så kan vi få den ro, og så fik det lykkedes os at få lavet det hårde genpres, så vi for det første ikke fik omstillinger imod os, og for det andet kunne vedholde trykket og skabe chancer. Og så synes jeg egentlig, at så er der en periode i anden halvleg, hvor jeg synes, de kommer lidt tættere på. Vi har lidt problemer med deres wingbacks. De får et par flade indlæg, og så laver vi systemskifter for ro på bolden. Og de næste 6 minutter, der har vi bolden. Så kommer der de der løse chancer, og kampen går sådan lidt i stå. Men vi får omstillingsmuligheder og har mulighed for at score igen. Og Mæle vil jo bare fremad lige meget hvad. Så jeg synes egentlig, vi
vi ramte kampen rigtig, rigtig godt. Og store, store præstationer af spillerne derinde. Det var virkelig fedt. Kravl, og så tager vi de sidste. Den kommer lige i den anden side. Ja, det er også til træneren. Og det er jo ikke for at lægge ordet i munden på dig, men der har jo været lidt altså sådan nogle spillere, der ikke har fået så meget spilletid i tab til Kroatien og sådan. Og du, som du selv siger, der er ikke så lang tid, når I kommer til Katar. Giver det en helt særlig ro at have vundet den her kamp? Altså have ramt noget? Det var næsten sådan party-like sommeren 21 med Damsgaard og Dolberg og sådan. Ja, det er rart, at det lykkedes, og det er en god fornemmelse at se, at, og det var også fedt at se, at de der, altså for eksempel Kasper, som er, jeg blev opereret i sommer, så mange af jer siger, at han ikke scorer i sygtiden, nej, men han er også lige blevet opereret og kommet tilbage og er i gang med at arbejde sig ind, og Damsgaard også på vej. Så, men det var fedt at se, at de hugger til. Det er fedt at se Delaney vise, hvor god en spiller han er, og sådan nogle ting. Ikke? Og vi har noget sammen. Vi har virkelig et godt hold. Og jeg sagde før kampen, uanset om vi vil tabe eller vi vinder kampen, så har jeg en god fornemmelse. Og i øvrigt også, at der kan ske mange ting fra nu af. Det er ikke sjovt som træner at gå og vente de næste stykke tid indtil vi mødes igen, fordi sidder med livet i hænderne, og der kan ske mange ting. Så der er rigtig, rigtig mange kampe for spilleren fra nu af, og så til vi mødes igen. Men vi er klar. Holdet er klar. Vi har også spillere ude, som er en vigtig del af gruppen. Vi har spillere, der gør sig til, og alle har virkelig arbejdet godt i den her lejr. Jeg synes, der er kvalitetsarbejde i vores hverdag, og jeg synes, det har taget et løft i den måde, vi arbejder på til daglig. Så jeg har en fornemmelse af, at der er rigtig mange spillere, der gerne vil med. Kasper Hjulmand, nu afslutter vi en uge, som har været en af dine sådan sjældne anledninger til at arbejde med holdet og få spørgsmål på nogle af de svar, der har været omkring holdet. Hvis du sådan skal prøve at summere op, hvad betyder den her samling så for den måde, I kan gå til VM på? Jamen egentlig sådan en, det er jo sådan en rullende ting, fordi vi har bygget nogle ting op i holdet igennem længere tid, som vi stoler på og som er en ramme for vores spil. Så er der forskellige typer, og vi kan skifte lidt. Jeg synes, som jeg lige siger, at truppen har vist endnu en gang det sammenhold, som er, synes jeg, er unikt. Helt seriøst, så vil spillerne gerne hinanden. Man kan faktisk godt glæde sig på hinandens vegne. Der er nogen, der ikke spiller, man gør en kæmpe indsats. De spillere, som skal sprinte ekstra efter kampen, efter Kroatien, som ikke er kommet i kamp, de gør tingene efter kampen, de arbejder hårdt. Jeg synes, der er kvalitet i truppen. Så der er en masse ting, der har forstærket, synes jeg, stadigvæk vores følelse af, at vi kan noget sammen. Så er der forskellige typer, der er forskellige kvaliteter i vores trup. Vi har den rammer at spille i, vi kan gøre nogle forskellige ting rent taktisk, og jeg føler, vi er et rigtig godt sted. Så det er egentlig bare, der er ikke noget nyt. Vi har ikke haft nogen træninger stort set, så det er sådan 20 minutter gange to, vi har haft, og så nogle møder. Men jeg synes bare, det har forstærket endnu en gang et skridt i den rigtige retning. Og jeg tror, vi er rimelig afklaret med, hvad vi kan gøre. Sidste spørgsmål, Hjulmand også. Nu har Schmeichel fået meget kritik på det seneste. Hvad siger du om ham, han så går ind og leverer den der brætkamp og bliver hyldet af hele parken og kampens bedste i forhold til dem? Jeg læser ikke. Altså, som jeg har sagt nogle gange, fordi det står i nogle aviser, er det ikke sikkert, det er forkert. Men jeg læser ikke de der ting som værende en kritik. Jeg har selv set kampene. Jeg har selv set de kampe, der har været i Nice, og jeg køber ikke den. Hvis der er nogen, der mener, at der ikke har været kvalitet i det, han har gjort, eller den måde, han har stået på, så køber jeg det ikke. Så har man ikke set kampene. Så er det, fordi man læser et eller andet, som nogen synes er spændende at skrive på nogle sociale medier eller et eller andet. Kasper har spillet også i Nice med kvalitet. Og han er en sindssygt dygtig målmand. Og hvis man er i tvivl, så kan man se kampen. Topmålmand, synes jeg. Og jeg er i hvert fald glad for, at han står på vores hold. En fantastisk kamp. Altså han har jo, altså Mbappé får den ene omstilling, som vi håbede på, at vi kunne holde nede til 0, men der kom en enkelt, og så ryger han igennem. Måske kunne han være ude på den først, men når lige at tænke og går tilbage, og så laver han en fantastisk redning på et meget, meget vigtigt tidspunkt. Så gør han jo. Og så vil jeg også sige, at han spiller med fødderne. Fordi vi vidste den måde, de pressede på med to angriber og Griezmann lidt bagved. Der vil der være plads til Kasper til at stå og fordele bolden. Og han læste, scannede spillet rigtigt og fandt de rigtige løsninger også med spillet med fødderne. Så jeg synes, han spiller en rigtig god kamp for os i aften. Meget vigtigt at have så god en målmand på vores hold. Det blev det sidste spørgsmål. Tak fordi I kom, og god arbejdsløst. Thank you very much.